stærkt. Altså. Jeg ved ikke helt, hvem der har de ressourcer. Det må være meget besværligt. Og det er nok nødvendigt, fordi det er jo ikke bare sådan at finde bare én ulv. Man køber alt i de tidligere Sovjetrepublikker. Også ulve. Så det kan godt lade sig gøre. Men man skal finde den rigtige ulv, for det man har fået ud af, når man kigger på deres DNA, det er, at det er jo sjovt nok nøjagtigt de samme ulve, som er syd for grænsen, altså tyske ulve. Og så begynder det sådan at sige, okay, det er tyske ulve, de er set i Sønderjylland, ulve kan snilt vandre i skille i 1000 kilometer, det vandrer 200 kilometer på en dag. Har du hørt, der har været ulve i Sønderjylland? Det er måske også selv syd over grænsen, ind at vi er fanget af det. Ja, fordi en af teorierne kan jo være, at det er nogen, der har oprettet nogle ulve, fordi de gerne vil have fra og så videre. Kan man oprette ulve i fangenskab? Det kan man selvfølgelig De ser det sjovt ud på YouTube. Stort og flot i en zoologisk have på Valby Bakke. Det kan man jo godt. Det er bare ikke, det er jo ikke sådan, at hver anden mand i Europa drømmer rundt og har sin egen ulveflok i baghave, så man siger, nå, du vil gerne have ulve i Danmark. Jamen, jeg har faktisk lige 3 avlspar ekstra, men den får du bare. Og der er vel også en god chance for, at man bliver opdaget af naboerne, hvis man har en ulvekender, i og med, at de slår på biler en gang imellem. Det er jo lige præcis, de hylder eneste gang, der går en ambulance forbi, for eksempel. Så det er jo ikke noget, man holder Hvad gør dig der? Der er jo sådan